Efter godt 4 års arbejde udkom bogen Christianshavnerliv forleden. Den blev officielt frigivet fra Vagthuset, hvor de to forfattere Anders Bjørn og Jane Lythans begge havde travlt med at signere bøger til de sultne kunder. Mens historikeren Anders Bjørn har dækket perioden indtil 1968, har folkloristen Jane Lythans skrevet om tiden herefter, meget med sig selv som primær kilde, for det var også året, hvor hun flyttede til Christianshavn. Det er en bog, der skal fortælle om, hvordan det har været at bo på Christianshavn. Det er derfor, det er Christianshavnerliv i alle de der mange år. Og især nok med fokus på den almindelige befolkning. Altså, jeg gider ikke at skrive så meget om kendte personligheder som NFS, Grundtvig osv., fordi det er der skrevet om i forvejen. Men jeg er mere interesseret i, hvordan den jævne befolkning har boet og levet og arbejdet osv. Fra 1968, hvor jeg selv flyttede hertil og oplevede sådan et meget broget landskab, kan man sige, i den her by. På en måde så var det jo et fantastisk sted, fordi der var plads til alle mulige forskellige mennesker, ikke? Og samtidig var det jo et sted, som var meget nedslidt og i virkeligheden også en meget fremmed verden for mig at kunne indtage, ikke? Og den har jeg jo så prøvet at indtage de 50 år, så det har været en fuldstændig fantastisk ting at prøve at fortælle om, hvad var det egentlig, der ændrede hele det der liv, som var mangfoldigt og broget og nedslidt og altså egentlig lidt ubeskriveligt, kan man sige, den gang jeg flyttede hertil, og til at det nu på en eller anden måde har en helt anden orden. Men i virkeligheden måske også er lidt ubeskriveligt. Jamen, man kan jo forholde sig til faget historie på mange måder, men den vinkel, jeg har anlagt, er en socialhistorisk vinkel, ikke? Fordi jeg interesserer mig nok, fordi jeg også altså har nogle politiske holdninger, som selvfølgelig præger det, jeg beskæftiger mig med, ikke? Og den måde, jeg beskæftiger mig med det på, ikke? Men det har da været, at jeg vil gerne fortælle historien om Christianshavnerne gennem årene, og det er mange år, ikke? Noget af det, der har overrasket mig, da jeg satte mig lidt ind i Christianshavns historie, det er, at der er så mange ting, der er startet på Christianshavn, ikke? Jeg synes, det præger jo også de folk, der bor herovre i dag, ikke? At man lader sig ikke bare nøjes med det, som nogen beslutter, men man går selv ind og deltager aktivt i beslutningsprocessen og brokker sig, hvis der er grund til det, ikke? Bogen giver en god forståelse af, hvorfor Christianshavn er, som det er. For eksempel har Christianshavn altid villet selv, og var oven i købet engang en selvstændig købstad. Det, at Christianshavn fik lov til at få købstadsrettigheder derfra 1639 til 1674, det var det, altså, og måtte opgive det, fordi det simpelthen ikke kunne lade sig gøre, at ligge så tæt på en så stor by, som København var, ikke? Og hvad det egentlig kom til at betyde. Det er som om, at lige præcis den der isolation, som man fik i den der købstadsperiode, og så den der med, at nå, okay, så må vi integreres, men vi er også os, ikke? Altså, den har holdt sig lige siden, ikke? Og den har sådan set, den har ført videre, og det er den rigtig mange, jeg oplever egentlig, at det er den rigtig mange flytter til Christianshavn på stadig, og det er jo det, der er lidt interessant. Og jo, Christianshavn har været rigtig god til at gøre tingene selv. Altså, nu har jeg i forvejen beskæftiget mig med hvordan Christianshavn blev et centrum for den danske slavehandel og kolonihandel. Ikke? Så det var ikke så overraskende, da jeg så gik i gang med at skrive bogen. Det vidste jeg i forvejen. Men dengang, jeg har lavet en hjemmeside, der hedder Christianshavns sorte fortid. Og det var nyt for mig dengang, at der var så meget, der foregik her på Christianshavn i forbindelse med kolonihandlen. Men jeg vil sige, at det, der måske har overrasket mig mest senere hen, det har nok været, at der er så mange ting, der startede på Christianshavn, ikke? Altså de første arbejderboliger, den første understøttelsesforening, en masse filantropi, som jo eksisterer i dag, stadigvæk med for eksempel med bilen, ikke? Altså den der solidaritet, som jeg godt nok har hørt om før, det snakker de jo meget om på Christianshavn, men som jeg også har fundet af, men det går sgu langt tilbage, ikke? Altså det der med, at man hjælper hinanden på Christianshavn, ikke? Selvom og så snakker vi også om dengang, hvor folk virkelig var fattige, ikke? Der er der jo flere kilder, der fortæller om, at Christianshavnerne bakker hinanden op i meget, meget, meget imponerende omfang, ikke?
Christianshavns nyere historie inkluderer beboerprotester mod højhuse i de historiske miljøer og mod ødelæggelse af det maritime miljø på grund af broer, som forhindrer sejlskibene i at passere. Men heller ikke beboerprotester er nyt på Christianshavn. Og så har det nok også overrasket mig, at for nu at tage det christianshavnske borgerskab frem, at der var rigtig mange christianshavner, der deltog i den der nationalliberale bevægelse, der resulterede af, at vi fik grundloven i 48. Ikke? Der, jeg kan ikke huske præcis antallet, men jeg tror, det er 8 eller 9 folk med relation til Christianshavn, der optræder på det der store maleri, som før også er malet af en christianshavnsk maler, der hedder Den Grundlovgivende Forsamling. Det er ikke bare Grundtvig, som man altid har hørt om, men der er en masse andre, og det er da også lidt imponerende. Og så må man jo også se, at da arbejderbevægelsen kom, er christianshavner i den grad aktiv, ikke? Jeg fandt en kilde, som Christian Witt havde henvist mig til inde i Folketingets bibliotek. Det er en underskriftindsamling, som blev afleveret til Folketinget i protest imod, at myndighederne, politiet i 1841, havde arresteret Louis Pio og to af hans kammerater som resultat af det, man kalder slaget på fælden. Og der er altså rigtig mange fra Christianshavn, der har skrevet under og bedt om, at den dom bliver taget op til revision. Og det har de jo gjort til trods for, at de kunne risikere at blive fyret bare den grund. Ikke? De skulle skrive ikke alene deres navn, men også deres adresse og arbejdsplads. Det var især primært BRV. Men christianshavnernes ønske om medbestemmelse er sjældent blevet modtaget med taknemmelighed på Københavns Rådhus. Christianshavn har både måtte lægge ryg til lossepladser, til latriner og til svær industri på Wilders Plads. Anders Bjørn kalder det en stedmoderlig behandling. København bag voldene var rimelig overfyldt, og jeg kunne forestille mig, at man så også nok så, at det ville være en god idé at flytte den der svinende industri herover til Christianshavn. Altså Christianshavn er blevet dårligt behandlet fra Københavns side gennem årene, helt sikkert. Ikke? Og der er garanteret nogen, der har følt, jamen så flytter vi alt det lort herover, ikke? Både det, der lugtede, og det der forurenede på alle mulige andre måder. Ikke? Men der var først og fremmest det faktum, at der var plads på Christianshavn. Ikke? Og den stedmoderlige behandling rækker tilsyneladende hele vejen frem til 2018, da Christianshavn søgte om støtte fra Københavns Kommune til at afholde 400-års jubilæum, var svaret et rungende nej. Ja, altså første omgang, så tror jeg nok, det har undret os lidt, fordi vi ved jo, at det ved du meget mere om, end jeg gør, at da der var jubilæum i 68, der gik Københavns Kommunes daværende overborgmester Urban Hansen jo aktivt ind og støttede med 50.000 kroner. Det havde været fedt, hvis vi havde fået det, der svarer til 50.000 kroner i dag. Ikke? Plus at han inviterede jubilæumskomiteen ind til Rådhuset dengang. Ikke? Altså selv vores forsøg på at få politikere til at holde tale, jubilæumstaler og sådan noget, er ikke lykkedes. Ikke? Og der har ikke været nogen tilskud af nogen ting, fordi på en eller anden måde, så har man ikke rigtig prioriteret det, at det var en 400-års jubilæum af det. Men bare tænk, når det var en af de der mange events, og der er jo mange events her om sommeren, ikke? Så man er faktisk ikke rigtig støttet på nogen ledere kanter. Mærkeligt nok, ikke? Altså man kan så sige, at nu kan jeg se i den Christianshavneren, lokalavisen, som lige er kommet nu, ikke? Der kan jeg se, at der jo så er Nico Grünfeld, vores kulturborgmester der, han på en eller anden måde gerne vil fortælle os alle sammen at tillykke, men altså der var ikke noget opbakning før der, vel? Altså så det er lidt ærgerligt, men på den anden side, så kan man sige, at det vi har fået ud af det at holde det her jubilæum på den her måde, det har så vist, hvad Christianshavn kan og hvad Christianshavn kan indeholde, og det har været en helt lokal fest, ikke, som virkelig har stået i det lokales tegn, ikke, og med stor entusiasme tydeligvis, ikke, synes jeg. Jeg kan se på også de sociale medier og alle vegne. Ikke. Men hvor gode vi er til at passe på Christianshavns historie i netop disse år, er et andet spørgsmål. For eksempel kunne man godt, uden at genere trafikken, have bevaret Brogade der omkring 1930, da man går i gang. Fordi den lå ikke i vejen. Jo, den lå i vejen for nogle fremtidige planer, der aldrig rigtig blev effektueret, for man havde jo planer om, at der skulle bygge sådan to ens kæmpestore bygninger på begge sider af den nye Klippelsbro.
Det kan jo være fedt, hvis Brogade ligger der stadigvæk i stedet for Udenrigsministeriet. Ikke? Jeg synes jo, at en af de ting, som måske kan være lidt vanskelig i forhold til Christianshavn og til... Altså det er de mange brobyggerier, ikke, som gør Christianshavn landfast, ikke? Altså der er mange problemer, selvom de måske ikke var så slemt, som nogle af os troede, med nogle af de brobygge ved for eksempel kanalen og også over Inderhavnsbroen og sådan noget, ikke? Men det er alligevel en forkert måde at tænke på, fordi Christianshavn måske netop har, og det har København, eller burde København jo også have, et andet forhold til vandet, end det de får, fordi de hver gang kan gå ind over nogle broer, og så på den måde ligesom forblive vandfaste, landfaste hedder det, og hvor noget af det, som man jo egentlig skulle have i et by med sådan nogle specielle muligheder som en havn, en meget mere varieret sejlads, en meget, meget friere sejlads, ikke? Så jeg synes, noget af det brobyggeri, som er sket, det er faktisk det synes jeg er en fejl i forhold til, hvordan man egentlig kunne arbejde med landområderne og med vandet. Det synes jeg. Mit store ønske er, at man stopper det der byggeri nu. Jeg synes, det er ærgerligt, at Christianshavn er blevet afskærmet mod vandet med alle de her nye byggerier. Ikke? Altså, det havde været fedt, hvis man havde ladet B&V-grunden stå tom til en badeanstalt eller noget andet, så man kunne se... Det kunne man i nogle perioder over fra Københavnersiden se den der husrækker, der ligger foran Christianskirken. Men hvordan det udvikler sig, det kommer an på, hvordan det øvrige samfund udvikler sig. Christianshavns udvikling er jo ikke så meget anderledes, end hvad der er sket andre steder i København. Ikke? Den der gentrificering, man snakker så meget om, den kan man jo også opleve på Nørrebro for eksempel. Ikke? Men hvis den økonomiske vækst fortsætter, og boligprisen bliver ved med at stige, jamen, så kan man da godt frygte for, at almindelige mennesker ikke længere har råd til at bo på Christianshavn, men de har heller ikke rigtig råd til at bo i det gamle København, og derude, hvor jeg bor i Valby, der oplever vi jo også, at der er nogen, der bliver skubbet ud, ikke? Efter det bliver meget dyrt at købe hus i Valby. Altså, det er jo en generel udvikling. Københavns Kommune er jo i gang med at lave fortætninger ekstra meget i byen igen, ikke? Og nu er det så igen, fordi at nu kan man ikke bygge på fælleden, så nu skal man finde nogle steder rundt omkring i byen, hvor man kan få lov til at fortætte og bygge ekstra. Og det betyder jo faktisk, at også Christianshavn er jo meget i fokus. Man prøver at finde nogle steder, man kan bygge igen, ikke? Og når man tænker på i 70'erne, hvor meget det kostede af blod, sved og tårer, at nedrive alle de der huse og renovere og sammenlægge og så videre, ikke? Og man så begynder igen, ikke? Så på den måde kan man sige, at noget af det, som den nye kamp skal være, det skal være at prøve at holde fast på, at vi vil have både mere fokus på det grønne og på det blå, og på at vi skal kunne være her, vi skal have åndehuller og så videre, ikke? Og det mener jeg må være en af fremtidsvisionerne for Christianshavn, og det må være noget af det, som alle de mange mennesker, der er flyttet hertil, også skal være med til at kæmpe for, ikke? Så jeg er meget fortrøstningsfuld for, at altså, vi bliver ved med at have kampmuligheder og kampgejst, og at vi bliver ved med at være nødt til at kæmpe, fordi at der foregår sådan spekulationer alle mulige andre steder, ikke? Men vi ved, hvad det er, vi har med at gøre, ikke? Så jeg er sådan rigtig lokal patriotisk, kan jeg godt høre. Og det, jeg oplever nu, at bogen er kommet, det er, at der har været rigtig, rigtig positiv respons her på Christianshavn. Det har jeg været glad for. Nu her på den rundvisning, jeg havde forleden, pludselig oplever jeg, at der kommer en mand, og så stopper han, og så spørger han mig, så, hvor kan jeg købe din bog henne? Mm-hmm. Og det siger lidt om, at der er mange, der har hørt om bogen og har lyst til at læse den. Ikke? Ja, det kan jeg helt tilslutte mig. Og så håber jeg jo i hvert fald, at der er en hel masse andre mennesker, som vil prøve at tænke deres elementer med. Ikke? Fordi det er jo, altså det kan jo kun, altså i hvert fald for min del, der kan det jo kun være en altså, der er jo mange, der har oplevet alt det her, så jeg håber rigtig mange vil prøve at fortælle deres del af den historie, fordi den er så mangfoldig, som der er mennesker, der har oplevet den. Så jeg håber, der er rigtig mange, der vil være med til at fortsætte den her slags udviklingshistorie.